Ja, vi har så multiferensregler, og vi skal så bevise, at når h går imod 0, så bliver vores fx0 plus h minus fx0 divideret med h, det bliver så, h0, eller det bliver så f mærke x0, fordi h går imod 0, ikke? Og også det samme med g, at fordi at h går imod 0, så bliver g x0 plus h minus g x0 divideret med h, det bliver så i g mærke x0, fordi at h går imod 0. Og det vil så bevise ved trin 1, hvor vi finder delta y. Det gør vi så, vi ganger ind i parentesen, så vi får 4 nye led, som står her. Så lige nu har vi f plus g, og vi har f plus g x0 plus h minus f plus g x0, som så bliver til 4 nye led, så f og g ikke står sammen. Så det bliver så til f x0 plus h plus g x0 plus h minus f x0 plus g x0. Og det her, det bliver så vores delta y. Og så i trin 2, så tager vi fra trin 1, fra trin 1 tager vi vores delta y og trækker det ned i trin 2. Så delta y står her, og så det dividerer det sammen med h, og får dermed 2 brøker, ikke? Eller ja, vi får 2 nye brøker, som så er fx0 plus h minus fx0 divideret med h, og så har vi plus gx0 plus h minus gx0 divideret med h. Og så det sidste, de så gør, det er, at vi differentierer ved, at vi går imod h0, ikke? Så når h0 går vi imod, når h går imod 0, eller h0 går imod, så får vi f plus g mærke x0, som så bliver til f mærke x0 plus g mærke x0. Okay. Vi står på se. Jeg koger hårdt. Så vi har derfor bevist, at når h går imod 0, så bliver det til f mærke x0 og g mærke x0.